Hej alle sammen, her kommer Magnus og Kalle med deres første Minecraft missionen episode. Og som til at starte med, vil vi gerne starte med at bygge et hus. Og hvis vi kan komme til at lave lidt flere af de her, så kan vi også gøre sådan, så at jeg styrer min computer, Kalle spiller i hans, så kan vi lave multiplayer. Og der er lige en ting, I skal lægge mærke til. Vi startede i en rød ørken. Ret heldig start. Og så ingenting, undtagen de 3 stykker træ, vi har hakket. Så nyd forestillingen. Der købte min popcorn over i butikken. Hvis I har en siden af jer. PS, vi har 0 penge. Og det var så en udtalelse fra Magnus. Og det var så en udtalelse. Og det der er en udtalelse? Ja, på en måde. Det var så en udtalelse på en måde fra Kalle. Men der er en mission for hver evigste gang. Evig eneste gang. Så i dag er vores mission at bare få lavet et lille hus måske. Ja. Så Kalle, kom i gang. Ja. Og Magnus er lige på besøg hos mig i dag. Men sådan kommer det ikke til at være fremover. Jo, måske nogle enkelte gange. Ja, lige indtil vi får styret det der med multiplayer og det der. Ja. Den første episode kommer ikke til at vare så lang tid. Ja, knap nok et kvarter. Kvarter højst. Højst et kvarter. Så vi skal holde lidt øje med tiden. Ja. Hvor står tiden egentlig henne? Der. Nå, der. Okay. Det er så, som I kan se, er det faktisk første gang, vi optager. Ja. Jeg hader falde. Ja, det gør jeg ikke. Nu skaffer vi bare lige... Ej, det lyder sjovt. Den der musik kan godt være lidt irriterende. Så vi skruer lige lidt ned for lyden. Ja, jeg tror, det er fint, Kalle. Ja, sådan der. Det er bare lidt irriterende. Men som sagt, nyd forestillingen. Kalle, hvad med at lave orange sandstone? Ja, det kunne da være rigtig sjovt. Eller Hvis kan man man overhovedet det? Alting er også lidt, kan man? Nej, det kan man ikke. Hvordan skal vores hus være? Det er bare... Hvad skal man Nej, prøv at finde en klippeblok et sted og slå huset ud for. Jamen først og fremmest skal vi jo lige have en dør, ikke? Ja. Og en hange. Nej. Det er da godt, der er jo mange sten. Ja, okay så. Og vi kan jo altid få brug for flere pinde. Så siger vi det. Så skal vi lige have den her tilbage. Men jeg holder øje med tiden. Hvis I kan høre lidt baggrundsmusik, er det fordi min lille søster ser en film. Som hedder Grusom mig. 1. Toren er alt for moderne for dem. Eps. Graver vi os et lille udhuling til vores hus. Det bliver måske ikke verdens bedste hus. Men det er da en god start. Vi fik også en ret god start. Vi tænker lidt Ved at kalde, så tror jeg, du skal begynde at grave den anden vej. Og nu begynder jeg med den anden vej. Hvad skal vi snakke om? Det ved jeg ikke. Noget? Man har jo ikke altid noget at snakke om. Nej. Det der er bare noget, det begravning var der eller noget kaffe nu.
Det er bare en Mikkel, der sidder og læser avis. Tada! Vi optager. Og så stiller vi lige en dør der. Nej, forkert vej. Nej, lige meget. Tada! Så fast Der døren. er et hus. Ikke så stort, men... Lav nogle vinduer. Nej, Vores pickaxe er snart brugt op. allerede. Hvordan får vi så lige fat i noget? Men jeg skal lige se. Kan man orange sten clay? Jeg troede lige, det var sten. Det er det ikke. Så prøver vi bare lige at komme... Ja, vi prøver bare lige at finde noget sten til ovnen. Så vi kan lave vinduer. Helt almindelig sten. Kan jeg virkelig bare ikke lide det her? Hey, kan jeg vide, om det så bliver orange vinduer? Kan jeg vide, men... Jeg tror også bare, vi går derop på en af toppen af det her. Pas på, at du ikke bliver væk fra vores hus. Det er ret svært at se. Jeps, og det der, og det kommer ikke tilbage sådan et hus. Den. Så vil vi lige nå der. Men som sagt, ja, heldig spawn. Ja, sådan er vi bare heldige. Sådan er jeg bare. Det var trods alt mig, der fandt på navnet. Hvor er den her verden irriterende. Og vores episode hedder Minecraft Missionen. Sådan staves det. Missionen. Så har jeg lige sagt. Bionen! Kan jeg vide, det der sten her? Slå en kæmpe brud over. Sten. Så fandt vi lige noget sten og noget kul. Og et perfekt sted at lave. Ej, kalde først stenen. XP. Ja, jeg tror lige, vi skal slå is. Jeg tror lige, vi skal have den på is, ikke? Nej. Jo, det gør vi altså lige. Easy. Vi dør snart af sult. Yassi. Yoshi. XP. Yoshi. Men ja. Vi har ikke prøvet det her optag noget før. Nej. Det var lidt irriterende. Ja. Lav en ny. Ej, vi bliver nødt til at komme hele vejen tilbage. Nej, vi kan bare tage noget træ derfra. Nice træ. Dø. Dræb træer er bare det bedste. Det er bare det bedste. Kald det lige meget, hvor du sætter den. Ja, jeg glemte det, jeg ikke havde 4. Og hvis vi ikke finder vores hus, Kalle, så husk nu lige at smadre den der igen, og så kan vi altid finde et andet sted. Jeg tror lige, vi sætter den der. Så skal vi bare lige se. Laver vi bare lige en sten her. Den holder nok lidt længere i stedet. Hvad med træhak? Sten holder længere. Og så skal vi lige have lidt mere. Jamen det var jo bare fordi, at vi skulle jo spare på vores sten. Jamen nu får vi mange flere. Okay. Men hvor irriterende. Der er kun 5 minutter tilbage. Men ja, vi håber, I nyder videoen. Det er vores første gang, Men ja, jeg synes selv, det går rimelig godt. og det synes jeg faktisk også. Det kunne så nej, vi kunne ikke rigtig have fået bedre spawn. Men Kalle, Ja. kan du ikke huske dagens mission? Nu har jeg bygget et hus og en seng, men jeg tror altså, vi springer sengen over.
Kalle, vi snakkede bare om sengen. Jeg tror, det bliver et lille problem, hvor vi er i en rød ørken. Ja, røde får. Måske. Men indtil skynd dig at lave et hus. Burde det ikke være heroppe eller sådan noget? Der var det. Vi må heller lige lave sådan nogle Hvad? noget, så vi kan genkende. Nej, nu. Nat! Natten kommer og tager os! Vi fik noget kul. Vær rolig, folkens. Vi fik noget kul. Jeg holder stadigvæk øje med tiden. Så der er ikke særlig lang tid tilbage. Sådan der. Skal vi lige have. Ja. Nice. Og så skal vi lige have lavet nogle fakler. Spar på kullet, menneske. Jamen bare lige et par fakler. Tag 8. Og til at starte med. Du sætter også nogle... Glasblokke. Nå, det bliver bare til helt almindelig glas. Natten kommer, nej. Okay, prøv lige at lave, så vi faktisk kan lave glasset. Kalle, Hvad? du skal ikke hoppe op og ned ad døren. Kalle. Okay. Så skal vi lige have nogle møbler. En sofa. Det er en stensofa. Og hvad så? Hvor dejligt. Ja, en dejlig stensofa. Og hvis zombierne kommer, blød. jeg tror lige, vi skal lave et sværd. It's the diamond sword. Måske. Har vi råd til et diamond sværd? Ej, det tror jeg ikke, siden det vores første episode, og den var 15 minutter. Ej, tiden er ved at slut. Sandt at sige, vi ville have lavet en længere episode. Men vi har ikke lige fundet ud af noget. Vi er lige begyndt på det. Ja, så... Vi arbejder. Vi skal nok arbejde. Næste episode bliver nok lidt længere. Måske en time. Måske ikke. Ja. Men vi må hellere til at sige bye bye. Goodbye. Bye bye, folkens. Sluk den. Goodbye. Escape.